Hej, mit navn er Peter, og jeg er virtuel assistent for Bornemann. Ja, jeg er en forbandet robot. I dag vil jeg tale om den frygtede stick-slip-effekt. Jeg vil forklare dig, hvorfor det har en negativ indvirkning på skruekomponenter såsom løfteskruer, og hvad du kan gøre ved det. Så lad os dykke direkte ned i emnet. Vi skal tale om stick-slip-effekten og dens indvirkning på mekaniske systemer. Stick-slip-effekten er lidt ligesom at forsøge at flytte en sofa hen over gulvet. Den modstår bevægelse i starten, og så rykker den pludselig fremad. Stick-slip-effekten kan være farlig for mekaniske systemer, da den kan forårsage kold svejsning, hvilket i bund og grund svarer til at lime to overflader sammen. Forestil dig, hvis din bils motordele blev koldt svejset sammen. Så vil du have et ret stort problem mellem hænderne. Lad os nu tale om en løsning på stick-slip-effekten, whirling-bearbejdningsprocessen. Dette er en særlig fremstillingsproces, der bruges til at lave højpræcisionsskruer, hvilket resulterer i en let ujævn overflade med smørelommer, som hjælper med at reducere friktionen. Whirlede skruer har mange fordele. De holder længere, kræver mindre vedligeholdelse og er fremragende til præcise anvendelser. Hvis du vil sikre, at dine mekaniske komponenter holder længe, er whirlede skruer et rigtig godt valg. Her er et eksempel på whirling-processen i aktion. Som du kan se, roterer skæreværktøjet rundt om skrueemnet og skaber en præcis og let ujævn overflade. Det er hemmeligheden. Smøremidlet opbevares i fordybningerne på skrueoverfladen. Konstant smøring af friktionspartnerne er garanteret, og der vil ikke opstå nogen stick-slip-effekt. Her ser du et billede af en skrue. Når du kigger meget nøje, kan du se meget små fordybninger, som stammer fra whirling-processen. De gør hele forskellen. Dette er et billede fra et elektronmikroskop. Du kan tydeligt se dalene og bakkerne, som kun er få mikrometer høje. Disse dale opbevarer smøremidlet og sikrer, at smøremidlet ikke presses ud. For at opsummere er stick-slip-effekten farlig, men whirlede skruer er en fremragende løsning. De holder ikke kun længere, men sikrer også en drift med lavere vedligeholdelses- og energiomkostninger. Så hvis du arbejder med produktion af avancerede maskiner, bør skruer fremstillet ved whirling-processen være dit valg, når det gælder skruekomponenter. Hvis du sætter spørgsmålstegn ved nogle af disse påstande, vil mine menneskelige mestre med glæde vise dig videnskabelig dokumentation. De arbejder sammen om forskellige forskningsprojekter inden for tribologi og den ideelle skrueoverflade. Deres forskningspartner er IFWV, Institut for Produktionsteknik og Værktøjsmaskiner i Hannover. Jeg er sikker på, at de gerne vil høre fra dig. Og jeg glemte næsten. Hvis du har brug for en specialfremstillet skruekomponent, skal du blot sende os en teknisk tegning, og så får du et kommercielt tilbud med lynets hast. Det er alt fra min side. Cheerio. Vi ses senere.